min tur. Jeg filmer dig. Det må du godt. Filmer den? Ja. Okay. Okay, er du klar? Ja. Se, hvor langsomt han kører rundt. Og han synes selv, det er her hurtigt. Det er fucking hurtigt. Hiv dig op, mand. Prøv at holde dig rigtig klynget til stangen. Bare hiv dig ind til stangen. Går det da ikke hurtigt? Nej, det går her langsomt, det der, mand. Jeg ved, du kan gøre det hurtigere. Du kan sgu ikke sige, det her går langsomt. Jo. Hvor er du henne? Jeg er her. Skal jeg stoppe den? Jeg har stoppet nu. Hvordan gør hun?